Hej, jeg hedder Lone Sølberg. Jeg er blevet fuldkommen pjattet med at brodere, og jeg håber, at jeg ved at vise dig de her kommende videoer, vil få dig til at blive lige så glad for det, og finde begejstringen og fordybelsen i det. Jeg synes, det er fantastisk. Før jeg går i gang med broderiet, starter jeg med at tegne en streg med min tus på stoffet, så jeg får en pæn lige linje, hvor stængene kommer til at ligge. Tussen, den er fantastisk. Den forsvinder simpelthen af sig selv i løbet af nogle ganske få minutter. Som du ser her, består broderigarnet af i alt 6 deltråde. Jeg synes, at det er lidt for kraftigt, og det bliver en lille smule klodset at brodere med alle 6 tråde, så jeg deler det, så mit broderi, det laver jeg med bare 3 deltråde. Når jeg skal tråde min nål, så starter jeg med at tage min lille skarpe saks, og så klipper jeg tråden over, så den bliver knivskarpt afsluttet. Derved så er det nemmere at få puttet de 3 små deltråde igennem nålens øje. Så er nålen trådet. For enden af tråden, der slår jeg en knude for at forhindre, at garnet simpelthen bliver trukket igennem stoffet, når vi starter med at brodere. Jeg synes, det er dejligt at bruge en broderiramme, men det er lidt en smagssag. Jeg synes, den er med til at holde stoffet udspændt, så det for mig er nemmere at koncentrere mig om at brodere stængene flot. Når man bruger broderirammen, er det vigtigt, at du ikke får trukket stoffet ud af sin naturlige form, men at du overholder trådretningen, og du kan ligesom mingelere lidt i det, inden du ligesom strammer rammen fuldkommen tæt til stoffet.